du var på fald, du. Du faldt okay. Var der vand? Det er over meget tak, mand. Du er helt fra den. Fuck dig, du også tager nu. Ja, hallo, jeg filmede ikke, da du faldt. Så der fast. Ja, jeg så godt, men jeg filmede det ikke. Okay, mit knæ. Hop lige derop, så. Jeg kan ikke komme op. Jo, sagtens. Hop sådan der direkte derfra, uden bare røv. Jo, bare prøv. Prøv du, Bjørn. Prøv at hoppe derop. Nej, slår det, du kan ikke. Jeg sværger, du kan godt. Prøv du nu. Jeg kan godt. Så film. Hvis der flasher lidt. Den er helt våd, mand. Ja, det er det, jeg siger, mand. Og den drejer rundt. Er den ikke rundt? Ja, han er ikke stiv, ham der. Det drejer rundt. Jeg siger, man kan ikke. Det er totalt besværligt nu, simpelthen. Den drejer selv, jeg svør, den drejer rundt. Hvad fuck snakker han om? Det drejer ikke rundt. Det er vandet, der laver den der, jeg Det er basker, mand. Nej, jeg kan ikke. Det er det, jeg siger, det er svært. Fed i vandet, mand. Fedt, det jeg tror.